Vinger, Vi er begyndt at optage nu. Så. Anden og de blå vinger. Det var så det første, du optog. Ja. Jeg er meget glad for dig igen. Jeg ved ikke. Jeg får præstationsangst nu. Ole, hvis du vil starte. Ja, jeg hedder Ole Madsen. Jeg er 27. Jeg har siddet i Smårådet i 4 år. Fra 2007 til 2011. Og jeg er på kandidaten på teologi. Jeg hedder Tine, og jeg bor her i huset, og det har jeg gjort i 5 år. Ja, og har fuldt småsarbejde løbende. Jeg er uddannet pædagog, og nu læser jeg på Pædagogisk Universitet, pædagogisk antropologi. Jeg hedder Julius, jeg er 23 år gammel, og jeg er lige kommet ind i små, og jeg er lige startet på at læse teologi på første semester. En af de ting, som har gjort rigtig meget indtryk på mig, sådan, når jeg tænker tilbage, det var en workshop, der var sådan, til de der caféaftener, hvor at der var en, hun snakkede om det her billede med den fortabte søn, som der er en bibelhistorie om. Og så i stedet for, at hun stod og holdt et eller andet langt oplæg om det, så var det sådan meget i dialog. Altså, og så skulle man sidde 2 og 2 og diskutere ligesom ud fra, hvordan ser du dig selv i forhold til det her? Altså, og det har jeg egentlig oplevet flere gange i små, det her med, at der kommer et tema, men så er det egentlig bare rammen om at sidde og dele noget, der er væsentligt og nærværende. Ja, altså jeg har været med over i Møllevangskirken 2 gange. Sidste gang, det var faktisk her i søndags, hvor vi havde de 9 læsninger. Og det synes jeg var fedt, fordi der var vi sådan med til at, der hjalp vi til under arrangementet. Nogle gange udefra kan det godt se ud som om, at det er en fast program, og sådan er det, og det her er helt, altså der er en fast form, hvordan tingene er, men altså jeg har prøvet at være med i programudvalget, og fandt lige pludselig ud af, Gud, jamen, altså 3 af de ting, jeg har foreslået, de står i programmet, men man kan jo også stå for sin helt egen aften. Altså en af dem, som bor her i huset, hun lavede sit eget debataften om abort, og det alle sindene blev bare sat i kog, ikke? Altså, og det var... sådan nogle aftener kommer der jo flere af nu her i forårsprogrammet. Ja. Okay. Hvor der er forskellige fede initiativer. Altså, jeg synes, det ser rigtig spændende ud, det program, vi har foran os nu. Ja. Ja. Altså for dem, der er med i rådet, det er sådan, de får en studietur, altså for det arbejde, de gør. Og der havde vi sådan en idérunde, hvor vi skrev op på tavlen, hvor folk godt kunne tænke sig at komme hen, og der kom rigtig mange idéer, og det var vildt fedt. Altså man kan involvere sig, hvis man har lyst til det. Mm. Ja. Der er jo også plads til, at folk kan sidde på de bagerste rækker til et foredrag. Mm. Men altså, der er jo risikoen for, at man synes om fællesskabet og gerne vil engagere sig. Ja, og der er mange, der falder i den fælde, kan man sige. Ja. Så, bare det, at man møder folk fra forskellige studier og forskellige steder på studier og forskellige steder i livet, det rykker jo, hvis man tør engagere sig i en dialog. Og det har jeg i hvert fald oplevet rigtig meget, også her i huset. Yeah. Altså, der er utrolig meget small talk, og lige nu sidder vi i småhuset, og der er jo altså et køkken til, som er utrolig populær i pauserne til diverse foredrag og sådan noget. Og til ryge rygeindgang udenfor, hvor de står bare og cigaret. At der er frugt og kiks, og nogle gange er der vin og rødvin og ost og vindruer, og andre gange er der nogen, der bare kage, og så spiser vi sammen. Og det gør jo også, at så er man også sammen på den der, som om, du ved, jeg har inviteret til fødselsdag, eller semesterbrunch, eller hvad man kalder de der forskellige ting. Altså nogle gange så sidder man i et kvarter, og alle diskuterer højlydt, om man synes X-Factor er fedt eller ikke fedt. En masse fis og ballade og jokes og sådan noget. Så på den måde er det også godt, at nogle gange kommer nogle seriøse oplæg, ikke? Altså så man også ser nogle andre sider af folk. Og det er den dynamik, jeg synes, der er spændende.